Det er en lynrunde, det her. Det er en lynrunde, det er en dårlig ting. Versace, Versace, her du så med Nolle Minano Minardi. Behind the sheets. Behind the sheets. Det lyder lækker. Hvad synes I om Christoffer? Jeg synes, han er god stil. Han er nice. Smukt hår. Hvad med jeres yndlingsdanske sanger? Emil Gold. Emil Gold. Scarlett. Scarlett Blæser. Sådan der. Hvordan får I jeres hår til at blive så gyldent? Jeg farver det hver dag. Jeg vasker det i shampoo. Godan. Blåt shampoo. Ej, gør du? Vasker du det blåt shampoo? Ja. Ja. Hvor er det fedeste at spille? Jylland eller Sjælland? Begge steder bare mega fede. Fyn. Altså. Fede oplevelser begge steder. Ja, nævn en god ting ved hinanden. Altså, du ved, jeg er vild med dit øre, men dit hår er også blevet rimelig flot her på det sidste. Jamen, jeg er sgu også vild med dit hår, så skal jeg. Hvad er det værste ved at være kendt? En lynrunde, det her. Det er en lynrunde! Okay. Der er ikke noget slemt ved det, åbenbart. Hvilken parfume bruger I? Versace, her du så med Nolle Minano Minardi. Behind the sheets. Behind the sheets. Det lyder lækker. Hvad kalder I ægte fans? City Girls. Hvor mange kærester har I haft? En. Nej, jeg har ikke haft nogen. Tror du ikke har haft nogen? Har haft mere. Har I nogen kærester nu? Jeg har 5, og Thor har vist 6. Kunne I finde på at blive kærester med en af jeres fans? Altså, hvis hun havde det, der skulle til, altså. Altså, det kan godt lade sig gøre. Hvor mange sange kommer der på jeres nye udgivelse? Og kommer der nogle danske sange? 5-6. Og danske sange. Vi kan godt afsløre, at der måske kommer en dansk sang, men jeg tror ikke, den kommer på EP'en. Hvad er jeres yndlingssang? Hurtig runde. Kom. Kom så. Prøv at yndlingssang. You Used to Love Me, Faith Evans. Wow. Kom så. Det slutter nu. Jeg ved det virkelig ikke. Windy, bare sig Windy. Det siger du altid. Tulips med Christoffer. City Boys, Tor Anson. Tusind tak for besøget. Det var så fint. Tusind tak for at komme.